Kikken er åben. Velkommen til Dr. McStuffins helbredstjek. Lad først doktoren se, hvad der er galt. Diagnosen er stillet. Hvornår har du sidst været udenfor? Det kan jeg altid ikke huske, doktor. Når man bliver indenfor og ikke går ud i lang tid, kan man blive helt udkørt. Man får energi af at komme udenfor og røre sig. Det er sjovt at lege udenfor og få en masse frisk luft. Lege udenfor! Lege udenfor! Hey, kom så! Vi er sund med Dr. McStuffins på Disney Junior.